For nylig havde jeg lejlighed til at aflægge et besøg i Jelling, 7300 Jelling, en lille jysk stationsby, der ligger i umiddelbar nærhed af 7100 Vejle. Ikke fordi Jelling i sig selv er noget overvældende sted. Der er et par enkelte huse, og der er en afdeling af det lokale jyske foderstofkompagni, og der er et seminarium. Og så er der en ting, som jeg kom til at tænke på, mens jeg var der. Noget, der hedder Jellingestenen. Jellingestenen kunne jeg huske lige fra min barndoms historiebog, som var den første bog, jeg læste. Den hed Danmarkshistorien, fortalt for større børn, med talløse træsnit, af Nikolaj M. Helms. Og den begyndte med følgende tankevækkende ord. I de ældste tider var Danmark ubeboet af mennesker. Rundt omkring på de store øde heder strejfede ulve og bjørne vildt. Og nederst på side 1 var der så et billede af Jellingestenen, og nedenunder det billede stod der, at hvis det ikke var for Jellingestenen, ville man næppe have noget dansk sprog i dag, fordi det danske sprog begyndte med Jellingestenen. Dengang Harald Blåtand hyrede en stenhugger til at hugge Jellingestenen ind, blev det danske sprog sat i gang. Og hvis det ikke havde været for den Jellingesten, ville vi ikke have haft nogen Grundtvig, ikke nogen Blicher, ikke nogen Kingo, ingen Ingemann, ingen Saxo, ingen Claus Rifbjerg, ingen Ebbe Kløvedal Reich, ingen Beatrice Mørk, ingen Susanne Brøgger, ingen Kim Larsen, ingen Lone Kellermann, ingen Shubidua, no nothing, ikke så meget som en Jørgen Hjorting. Ikke nogen skriftlig og mundtlig dansk, ikke nogen Blækspruten og Svikmøllen, ikke noget Ekstrabladet og BT, ingenting, hvis det ikke var for Jellingestenen. Og da jeg var derovre og se på Jellingestenen, så kom jeg i tanke om, at fjernsynet lige et par måneder før havde sendt en udsendelsesserie, der hed Roots, eller Rødder, der handlede om amerikanske næger. Så jeg tænkte, mens jeg stod over for stenen, yeah man, we got roots too. Og jeg blev grebet af ærefrygt ved tanken om alt, hvad den Jellingesten havde ført med sig. Og så var det, jeg kom til at læse, hvad der stod på stenen. Og jeg er sikker på, at der ikke er mange af dem, der hører mig, der har læst Jellingestenen for nylig. Men jeg husker særdeles godt, hvad der står. Der står, jeg, Harald, jeg rejste denne sten over min far, Gorm den Gamle, og min mor, Thyra Danebryd. Mig, Harald, ikke Svend Sviskæg, Harald. Og det var mig, der kristnede Danmark og Norge, og vandt mig hele Norden. Mig, Harald. Sådan begyndte det danske sprog, og så er det måske ikke så mærkeligt, at det foreløbig er endt ved Susanne Brøgger. Men se, da jeg nu stod der i Jelling, over for Jellingestenen, så var det, jeg kom til at tænke. Og det er ellers ikke noget, jeg gør særligt tit. Og det er heller ikke noget, jeg vil anbefale nogen. Jeg kender mange mennesker, der tænker. Flere af mine bedste venner tænker. Og jeg har lagt mærke til, at de sover dårligt om natten, og de lider af kronisk hovedpine. Jeg har et godt råd til mennesker, der kommer til at tænke, fordi det er noget, man meget nemt kommer til. Man sidder der og lader sig falde lidt tilbage i stolen, og før man har set sig om, så sidder man pludselig og tænker, og det ender altid galt. Hver gang man er lige ved at tænke, så skal man begynde at spille bordtennis. Så skal man gribe et bat og slå til en lille hvid kugle, og i samme øjeblik den lille hvide kugle hopper frem og tilbage over det grønne net, så er man helt i hoplag igen og holder fuldstændig op med at tænke og kigger bare på den lille kugle, og så har man det glimrende. Men nu stod jeg derovre for Jellingestenen, og der var ikke noget bordtennisbord. Og derfor kom jeg til at tænke. Og så tænkte jeg på, at det er mærkeligt med sprog. Fordi nu har jeg arbejdet med sprog i temmelig mange år. Med skriftlig og mundtlig dansk. Og det er efterhånden blevet sådan, at der næsten ikke er nogen mennesker tilbage i dette land, der kan tale dansk mere, altså hvis de ligesom på en eller anden måde forstår, hvad jeg mener. Det er så sjældent, at nogen kan tale dansk, at man efterhånden kan leve af simpelthen at kunne tale sit modersmål rent og klart. Og så tænkte jeg på, at det mærkelige med sprog er, at det tilsyneladende aldrig ændrer noget for mennesker. De følelser, mennesker har, og de fornemmelser, mennesker har, og de gode og dårlige ting, mennesker gør mod hinanden dag ud og dag ind, de bliver ved med at være de samme. Men de får et nyt navn hvert eneste år, for sådan er sprogets natur. Det giver os bare nye navne for alting, uden at nogen af tingene egentlig forandrer sig den mindste smule af den grund. Altså bare for 2 år siden for eksempel, der kunne små børn gå ned til stranden søndag eftermiddag og gå ud og bade i bølgerne. Og når de så kom op og var kåde og pjattede, så kunne de gå hen til den lokale slægmutter og købe sig en god gammeldags Dracula-is.
Allerede sidste år kunne de ikke mere få en Dracula-is. Nu må de med djævelens mål og magt få en Kung Fu-is. Og til sommer skal de garanteret have en Grease-is. Da jeg var ung, havde man rundt omkring i hele Danmark nogle kontorer, der hed arbejdsanvisninger. Et meget ligetil og præcist navn, fordi det var steder, hvor man fik anvist arbejde. Nu om dagen har man stadigvæk de steder, men nu har de fået fine, små, hvide, franske, diplomatiske glacéhandsker på. Nu hedder de ikke arbejdsanvisninger mere. Nu hedder de arbejdsformidlinger. I gamle dage talte fiskerne langs med den jyske vestkyst, når de havde fanget deres fisk, om de to grupper, de arbejdede med. Der var dem, der var egnet til at blive spist af mennesker, og der var dem, der ikke var egnet til at blive spist af mennesker. Og de, der ikke var egnet til menneskeføde, de blev kaldt skidtfisk. Jævnt og lige til. I dag har man stadigvæk den type fisk, men den hedder ikke længere skidtfisk. Den hedder industrifisk og bliver solgt i stort antal til Irma og Brugsen. I gamle dage havde man noget på hospitalerne, der hed elektrochok. Det var en meget væmmelig ting. Den bestod i, at man satte elektroder på panden af patienten, og så førte man en elektrisk strøm tværs igennem hjernen, og samtidig blev patienten fuldstændig rablende sindssyg, og samtidig blev patienten en lille smule mere rask. Men når man prøvede den behandling, var det udelukkende, fordi man vidste, at patienten i forvejen var så langt ude, at det ikke gjorde så meget forskel, hvad det endte med. Det var en meget brutal ting, og den har man ikke mere. Det vil sige, at man sætter stadigvæk elektroder på panden af patienten, og man sender stadigvæk elektrisk strøm tværs igennem hjernen. Men det hedder ikke elektrochok mere. Nu om dagen hedder det elektrostimulation. Bare for 20-30 år siden havde man et udtryk, der hed fascisme, og det betød, at man gav fanden i alle og enhver. Man udelukkende spekulerede på sin egen bankkonto, og så kunne folk ellers dø som fluer rundt omkring en, eller ligesom gamle folkepensionister i den indre by simpelthen dø, uden nogen bemærkede det. Det gjorde ikke en smule. Det hed fascisme. Det fyldte kun 8 bogstaver. Det var let og lige til. I dag fylder det 16 bogstaver, det dobbelte, og hedder Fremskridtspartiet. Og sådan ændrer sproget sig. Dag for dag, måned for måned og år for år. Og så var det, jeg kom til at tænke på, at for længe siden, for længe siden, længe inden Elvis Presley som havde set sit første foto af en mikrofon, længe inden Knud Jespersen havde været på sit første indoktrineringskursus i Moskva, længe inden Otto Leisner havde dirigeret sit første krobal, fandtes der i Danmark en stjernetyder ved navn Tycho Brahe. Hvis der var nogen retfærdighed til i verden, og det er der ikke, og lad så være med at gå rundt og lede efter retfærdighed, rimelighed eller ræson i tilværelsen, for det eksisterer ikke, og det har aldrig eksisteret. Det er bare en gammel drøm af en for længst brændt Hollywood-film. Det findes ikke. Men hvis det fandtes, hvis der var retfærdighed i tilværelsen, så ville Tycho Brahe få procenter hver eneste gang horoskopbladet Stjernerne udkommer, for det var ham, der lancerede det trip på dansk. I stedet for fik han den tvivlsomme ære, at man efter ham opkaldte det, man kalder en Tycho Brahes dag. En Tycho Brahes dag er sådan en dag, der begynder med, at man får det forkerte ben først ud af sengen, med det resultat, at det forkerte ben omgående indvikler sig i gulvtæppet, sådan at man bliver trillet mere, end man egentlig går ud i køkkenet, og i samme øjeblik, man ankommer ud i køkkenet, eksploderer kaffemaskinen og sender kaffegrumset op i loftet, hvorfra det blidt daler ned på skuldrene af en, så det ser ud som om, man er dekoreret som oberst i det danske hjemmeværn, og samtidig opgiver brødmaskinen arbejdet og sender det ristede brød direkte op i højre øje på en, og man ser med venstre øje, at man er nødt til at løbe afsted nu for at komme ud af døren for at nå til arbejde til rette tid, og man løber ud af døren med kaffegrums på skuldrene og lader hele køkkenet ligge i et rygende kaos, og man kommer ned til togstationen, ligesom toget er ved at løbe fra perronen, man kan høre det ved at sætte i gang, som man løber ned ad trapperne, og man kaster sig frem efter toget og forsøger at rive dørene fra hinanden, og man kommer ikke med, og halvdelen af ens frakke kommer ikke med, men den anden halvdel kommer med, og man er nødt til at løbe op og tage en taxa, og man kommer op og får sin vogn, og 1 minut i er man inde ved arbejde, og så skal man bare betale chaufføren, og så opdager man ens punktveje den halvdel af frakken, der kom med, og chaufføren kigger på ens halve frakker og tror ikke på den forklaring, og chaufføren kører ind til politiet, fordi man ikke kan betale sin regning. Hen på politistationen beder de om ens legitimationspapirer, og dem har man ikke, fordi den halvdel af frakken, der kom med, så de spærrer en inde i detentionen for resten af natten. Næste morgen kommer man ud og går hjem og forklarer familien, hvad det var, der skete. En hændelig række af kedelige uheld. Familien tror ikke på en.
De tror, man har været ude og more sig i Istedgade eller Nyhavn hele natten. De er tavse og frosne og fornærmede de næste 3 dage. Sådan er en Tycho Brahes-dag. Og så var det, jeg tænkte, at når nu alt muligt andet skifter navn hele tiden, så måtte man vel også kunne finde et mere moderne og mere smart og lidt mere swinging og måske lidt mere amerikansk navn for det, der i gamle dage hed en Tycho Brahes-dag. Og så fandt jeg ud af, at det måtte hedde en Humphrey Bogart-morgen. Se, det er et udtryk, man ikke forstår, hvis man ikke læser kriminalromaner. Men jeg læser mange kriminalromaner, fordi de er så dejligt underlødige. Og med kriminalromaner, som med så mange andre ting, er det sådan, at der er 2 slags. Hverken mere eller mindre, men 2 slags. Venstre, højre, NATO, Warszawa-pagten, Socialdemokratiet, Venstre, Blæksprutten, Svikmøllen, Henning Christoffersen, Anker Jørgensen, Dronning Margrethe, Prins Henrik, Githa Nørby, Ebbe Langberg. 2 slags. Og hvad kriminalromaner angår, hedder de 2 slags den engelske kriminalroman og den amerikanske kriminalroman. Den engelske kriminalroman, det er den slags, man kan låne på biblioteket. Man skal bare slå op i kartoteket under Christie Agatha eller Sayers Dorothy Earl. Så får man en ægte engelsk kriminalroman af den slags, hvor mordet altid foregår på en ensomt beliggende herregård 22 km uden for London, så man bekvemt kan nå den med 14.50 fra Paddington. Og næppe er man kommet ned på den herregård, der som regel hedder Marston Minor eller noget i den retning, før man bliver myrdet i biblioteket, for naturligvis har man da et privat bibliotek. Hvem har ikke det, Mrs. Snubberworthy? Og man bliver ikke bare myrdet på en sofa, man bliver myrdet på en chaiselong. Og ikke bare med en slagterkniv, men med en ægte, udsøgt, middelalderlig antikvitet af en malayisk krigskrumkniv. Og næppe er man blevet myrdet, før der kommer 25 bottler og myldrende ind fra venstre for at tørre blodpletterne væk. Og til allersidst sidder detektiven foran kaminilden og vokser sin mustache og nipper til et glas solbærlikør, mens han langsomt og indgående forklarer alle pladernakkerne, hvordan det hele gik til. Sådan er den engelske kriminalroman. Og det er den type, som selv en pænere arkitektfrue fra forstederne kan tillade sig at læse i kystbanetoget på vej ind til byen for at shoppe i Illum. Men når jeg siger en Humphrey Bogart-morgen, så er det naturligvis ikke den engelske kriminalroman, jeg tænker på. Det er den anden, det er den amerikanske. Det er den, der er billig, brutal og beskidt. Der er ingen, der kan huske, hvem der har skrevet den, og det er også ganske ligegyldigt, for den er alligevel ens hver eneste gang. Den kommer i serier. Den hedder Den blå serie, Den gule fare, Den røde hund. Den koster 2,5 kroner som ny og 1 kroner og 25 øre som brugt, og den er altid på 176 sider. For 176 sider er gennemsnitstrykstørrelsen for et amerikansk provinsbogtrykkeri, og det vil sige, at hvis man laver bøger, der er større eller mindre, så giver det problemer og overarbejde og hovedpine til de mennesker, der arbejder på det trykkeri. Og så er den amerikanske kriminalforfatter ikke. Det er ikke fumlehoveder, ligesom Claus Rifbjerg og D.R. Trier Mørk, der snart laver 80 sider og snart 400 sider. Man ved aldrig, hvor man har dem. Så er den amerikanske kriminalforfatter ikke. Det er professionelle folk. De laver 176 sider, og hver gang. Og så begynder amerikanske kriminalromaner altid på den samme måde. Og den måde, de begynder på, det er det, jeg kalder en Humphrey Bogart-morgen. De begynder nemlig med, at detektiven vågner. Og detektiven er altid Humphrey Bogart. Og der skal man passe lidt på, fordi de har for vaner at skifte navnet ud. Samtidig kalder de detektiven Philip Marlowe, samtidig Sam Spade, samtidig John J. Malone. Men det er og bliver altid Humphrey Bogart. Og så begynder de med, at Humphrey Bogart vågner, og han prøver at åbne sine øjne, og han kan ikke. I nattens løb har hans ellers så rolige øjenbryn forvandlet sig til rullegardiner af bly. Selvom han lægger alle kræfter i, er det ham umuligt at åbne de øjne, og han ved ikke, hvem han er, og han ved ikke, hvad han hedder, og hvor gammel han er, og hvor han er henne. Det eneste, han ved, er, at han har en fornemmelse i maven, som om flere tusind indiske elefanter var vadet tværs hen over den i nattens løb, og hvis det bliver ved på den måde, vil han virkelig have opsat et elefantparkometer. Han har en smag i halsen, som om nogen har glemt et helt frilandsmuseum med kasserede barberblade i halsen på ham. Og han ville virkelig ønske, at folk ville passe lidt bedre på deres hygiejniske artikler. Og hele hans mund føles som et stort, dødt
byer. Og på den måde vågner han og forsøger at komme i tanke om, hvad det var, der skete i går. Og dagen i går begynder langsomt at køre frem for ham. Ikke som noget, han selv har deltaget i. Snarere som noget, han ser på en film. En gammel tårestribet film fra 30'erne. En af den slags film, hvor de elskende evigt og altid skilles på jernbaneperroner i regnvejr. En af den slags film, hvor det virker som om musikken er lavet af Billie Holiday, Lester Young og Frank Sinatra på én gang. Strangers in the night, night and day, blue getting sentimental over you. Og ikke bare sådan en film, men sådan en film, når man ser den 20 år efter i reprise på tv søndag eftermiddag. Og ved, det er en af de første film, ens forældre har set sammen, og måske den film, de så den første aften, de gik hjem sammen. Sådan oplever han dagen i går, og kommer i tanke om, hvad det var, der skete. Han var ude i omegnen af Los Angeles, ude omkring Wilshire Boulevard, derude, hvor boulevarderne er så store og hvide og brede og skinnende, at der kan stå et helt filmhold i venstre side af vejen, uden det generer trafikken. Han var inde for at foretage en afhøring hos en blomkulsøret gangster vedrørende dennes dispositioner angående doping af et par heste på travbanen. Bedst som han foretog sin afhøring, gik lyset ud. Han mærkede et slag i nakken, naturligvis et revolverskæfte, og lad os sige et perlemorsbesat revolverskæfte, det vil gøre sig godt i CinemaScope. Han faldt forover. Det næste han mærkede var et skarpt stik i armen, naturligvis en sprøjte bedøvende morfin, og han hørte en stemme, der kom længere og længere og længere væk fra, ligesom den inderste afsluttende stemme på den sidste skæring på en Pink Floyd LP i stereo, sige, det skulle holde ham i ro et stykke tid. Og han faldt væk. Han besvimede. Da han vågnede igen, var han bastet, bagbundet og knæblet. Han blev båret ned ad en bagtrappe, der duftede af kål, kartofler og karbonade, ned i en baggård, hvor han uden videre ceremonielt blev rullet ind i en Packard 1939. Det er nemlig altid en Packard 1939. Den gamle Chicago-mafioso Al Capone havde en Packard 39. Hans konkurrent Lex Diamond havde en Packard 39. Vores egen hjemlige storsmugler Ricardo har under uhyrlige omkostninger importeret en Packard 39. Og hvorfor? Fordi Packard 39 er den eneste bil i automobilets lange historie, der ved dispositionen af arealmålet har taget et rimeligt hensyn til, at der skal kunne ligge et sammenkrøllet lig i bagagerummet. Derfor er det i en Packard 1939, han bliver rullet ind. I nattens mulm og mørke bliver han kørt til en øde, dyster, ensom midnatshavn. I den havn er der ikke noget tegn på liv. Der er kun en enkelt kinesisk opiumshule, og ud fra den står røgen lige så tæt som forureningen over Tokyo, og ingen af dem, der er til stede derinde, vil alligevel kunne høre eller se noget de næste 3 dage. Så her bliver han pakket ud. Han bliver smidt væk fra bagagerummet og ned i vandet. En enkelt lyskejle følger efter ham for at se, om han kommer godt ned. Hans gravskrift bliver, at en af banditterne ringer til chefen fra en offentlig telefonboks, hvor til samtaler ikke kan spores, og siger, okay, chief, mission completed. Og her er vi nederst på side 1, i den klassiske amerikanske kriminalroman. Og øverst på side 2 sker der så hverken værre eller bedre. Det er et skib med makrelfiskere kommer ind i havnen, for i amerikanske kriminalromaner bider makrellerne med særlig iver og intensitet mellem midnat og 1 nat. Makrelfiskerne kaster deres net ud. De får Humphrey Bogart op i nettet. De tænker, det var dog en underlig fisk. De smider ham ind på bredden. Inde på bredden er der et hus. Huset står tomt. Huset har i sin tid været købt af en slagter fra Rue Montparnasse i Paris. Han havde et lille charcuterie der. Men han blev forelsket i en svensk pige, der var kommet til Paris med Tjæreborg på en 14-dages ferie, og som ellers var flyttet til USA, hvor hun boede i udkanten af Los Angeles sammen med sin mand og deres 2 børn. Men hun blev lige så forelsket i ham, som han i hende. Og hun sagde, at han bare skulle komme over til Los Angeles og hente hende og finde hende, og så kunne de gifte sig, og hun ville forlade sin familie. Og han solgte sit lille charcuterie i Rue Montparnasse. Men da han så kom til Los Angeles, havde hun ombestemt sig og ville alligevel ikke forlade familien. Og han ville ikke tage tilbage til Paris. Han kunne ikke undvære synet af hende, og han tænkte, hvis han købte et hus der i byen, så kunne han i hvert fald se hende på gaden en gang imellem, når hun købte ind. Og da han havde gjort det i et par måneder, så fandt han ud af, at det var ikke noget liv, der var værd at leve for noget anstændigt menneske. Og så hængte han sig i loftet. Og siden har man sagt der på anden, at han gik igen i huset som spøgelse. Og derfor er der ingen, der ville købe det. Og derfor er det stået tomt lige siden da. Og derfor er det derind, fiskerne smider Humphrey Bogart. Og derfor er det derinde, Humphrey Bogart vågner. Og efterhånden er kommet i tanke om alt, hvad der skete i går. Og efterhånden er begyndt at åbne sine øjne, kvadratmillimeter for kvadratmillimeter, så langsomt, som man ellers kun kan gøre det, hvis man har stået i lære 8 år på Odin-teatret i Holstebro. Men i amerikanske kriminalromaner er man født med det. Og til sidst har han fået åbnet øjnene helt. Og så begynder han at se sig om i lokalet. Og så bliver han klar over, at her har han aldrig været før. Og så lader han øjnene glide, vurderende fra venstre mod højre.
Og så er det, han får øje på den kvalte blondine over i hjørnet. Og han har aldrig set hende før, og han ved ikke, hvem hun er. Men blodet drypper fra hendes mundvige. Hun er død. Hun er meget død. Det er tydeligt, hun er plantet. Der er nogen, der synes, han ved for meget. Det er ikke helt klart, hvad det er, han ved for meget om, men det er klart, han ved for meget. Der er nogen, der er ude efter at diskriminere ham. I samme øjeblik, han bliver klar over det, hører han sirenerne komme hyldende om hjørnet. Politiet er på vej efter ham. Han er nødt til at springe ud af vinduet med glasskår flyvende om ørerne. Klar til en ny og munter Humphrey Bogart-morgen. Og sådan havde jeg det i morges. Det er jo klart, der er noget galt. Der er noget galt med samfundet. Et eller andet sted. Det kan enhver sige sig selv, fordi hvis der ikke var noget, der var gået galt med samfundet, hvis der ikke var et eller andet, der var gået helt galt, siden første gang Adam blev optaget på Ampex og slangen væsede i stereo, hvis der ikke var noget, der var gået galt, så ville vi jo ikke have så mange alkoholikere. Vi ville ikke have så mange narkomaner. Vi ville ikke have så mange mennesker, der følte sig ulykkelige og frustrerede og fremmedgjorte. Der ville ikke være så mange mennesker, der løb efter alle mulige billige fubløsninger og gik ind til Scientology, eller gik til transcendental meditation og fik deres eget personlige, hemmelige indiske mantra, de kunne ligge og hygge sig med om natten. Der ville ikke være så mange udslugte og nedslåede øjne, hver eneste gang man kommer forbi en jernbanestation ved midnatstid. Der ville ikke være så mange mennesker, der har det så dårligt, hvis det ikke var fordi, der var noget, der var gået helt galt. Og det tror jeg, alle kan være enige om. Spørgsmålet er så bare, hvad det er, der er gået galt. For mens alle er enige om, at der er noget, der er gået galt, så er der næsten ingen, der kan blive enige om, hvor det er gået galt. Hver har sin løsning på, hvor fejlen er. Nogen mener, fejlen ligger i fællesmarkedet. Nogen mener, det er Fremskridtspartiet. Nogen mener, det er Christiania. Nogen mener, det er Christiansborg. Erhard Jacobsen er fuldstændig overbevist om, at fejlen ligger i, at Troels Trier og Trille nogensinde har fået betroet en guitar. Hver har sin lille løsning. Og jeg har også min. Jeg mener, at det, der er i vejen med nutidens samfund, den største trussel, vi er stillet over for, det er, at flere og flere mennesker tager flere og flere ting mere alvorligt. Det kan lyde som om, det er noget, jeg bare påstår, men det vil kunne bevises. Hvis man går rundt i de danske byer med en alvorograf og optager frekvensen af alvor på offentlige gader og pladser, vil man opdage, at folk i dag tager ting alvorligt, som de for 10 år siden ville have leet og smilet af. For 10 år siden gik man i skole, og man kedede sig ihjel. Man sad og servede uregelmæssige tyske verber og kiggede ud af vinduet på en solsort, der åbenbart havde fri og havde lov til at hoppe rundt i et træ. Og man stirrede misundeligt på nogen, der kunne løbe og spille fodbold på plænen lige neden for skolen. Men klokken 14 var det i hvert fald overstået, og man kunne gå hjem og sige dårlige vittigheder om lærerne. Og den går ikke mere. Nu om dagen skal skoleelever sidde i forhandlinger til langt ud på aftenen for at styrke elevdemokratiet, og nu om dagen beder de endda selv om flere timer. I gamle dage gik man på arbejde. Det kunne være hårdt og modbydeligt. Man skulle bukke og betale og skrabe og sige tak over for mennesker, der ragede en høstblomst, og man skulle fedte for en chef, som man måske ikke brød sig det mindste om. Men kl. 17.30 havde man i hvert fald fri og kunne gå hjem, og den går ikke mere. Nu skal man sidde i faglige tillidsmandskongresser hele weekenden. Og i gamle dage, når man var træt, så kunne man i hvert fald lægge sig på sofaen og slappe af et øjeblik. Og den går heller ikke mere, for så er man mandschauvinist. Og på den måde bliver flere og flere ting taget mere og mere alvorligt hver eneste dag. Og hver gang man åbner sin avis, er der alvorlige kronikker. Og hver gang man lukker op for fjernsynet, sidder der fede gamle mænd og drikker danskvand og tykker cigarer, mens de taler alvorligt om ting og sager omkring hvide borer i en kulisseverden. Og så taler de alvorligt om økonomien og valutabalancen og fremskridtsperspektiverne og kommunikationskløften og generationskløften og de akademiske uddannelser. Og alt bliver taget alvorligt. Og alvoren går fra det ene hus til det andet, fuldstændig som en spøgelse eller en vampyr, og det rammer alle og enhver. Det er ligesom om, man bare hele tiden står og venter. Man skal krydse gaden, der er et lille trafiklys, og det er rødt, og man står og venter på, at det skal blive grønt, og imens man står og venter, så kommer alvoren som en stor, væmmelig vampyr og slår kløerne i en, og bang, så er man på den, så er man alvorlig, så er man lige så alvorlig som Hans Jørgen Nielsen og Susanne Giese og Ulla Ballerup til sammen. Og på den måde bliver alvoren ligesom en sort pest, ligesom den sorte pest var i middelalderen. De fleste mennesker nu om dagen er så unge,
at de ikke kan huske den sorte pest i middelalderen. Men jeg husker den tydeligt. En sort pest bærer sig ad på den måde, at den tager toget til byen. Så ankommer den med eftermiddagstoget klokken 4, sniger sig ud af toget, begiver sig op til Jernbanegade nummer 2, hvor den indlogerer sig. Hen imod aften lider alle beboerne i Jernbanegade nummer 2 af sort pest, og den sorte pest drager glad videre til Jernbanegade nummer 4. I løbet af 2 dage har den sorte pest overvundet hele Jernbanegade og er begyndt at bevæge sig hen imod Torvet. 14 dage efter har den hele byen i sin vold, og så tager den toget igen til den næste by. Sådan er en sort pest, og sådan var det også med alvoren, da den for alvor begyndte at gøre sig gældende. Men jeg er nok klar over, det ikke er nok at sige, at det var der, det gik galt. Man må også kunne sige, hvor det var, det gik galt. Og det har jeg også tænkt over. Jeg tror, det var okay, så længe man tog religion og politik og samfund og alt den slags ting alvorligt. Det har mennesker, når alt kommer til alt, gjort i flere tusind år, og det har aldrig forhindret nogen som helst skrubtuse eller tusindfryde i at udfolde sig, som den ville. Det er sikkert fint nok. Men det øjeblik, det gik galt, det var det øjeblik, da man begyndte at tage det mest latterlige af alt, nemlig det menneskelige kønsliv, alvorligt. Men jeg er selvfølgelig godt klar over, at det ikke er nok at sige, det er der, det er galt. Man må også sige, hvis skyld det var, og det har jeg også tænkt over, og det har jeg også fundet ud af. Men for enhver, som er i tvivl om det er noget, jeg mener, vil jeg gerne foreslå og udføre den store turelske kønsalvorstest. Den kan nemlig afklare begreberne, hvad angår seksualitet og alvor. Denne test består i al simpelhed i, at når man nu er kommet hjem om aftenen og skal i seng, og det skal ifølge Gallup ca. 90% af befolkningen, der er altid et par stykker, der kører lige over, men de fleste sover mere eller mindre. Når man nu er på vej i seng, og til det formål har klædt sig af, og det gør ifølge Gallup også 90% af befolkningen, der er altid et par stykker, der sover med støvlerne på, men den øvrige rest vil klæde sig af for at gå i seng. Og når man nu befinder sig i denne situation, afklædt, men endnu vågen, og jeg håber, de lægger mærke til, at jeg gør det så nemt, jeg overhovedet kan. Der er ikke noget med små, hemmelige sanskrit-ord her, og der er ikke noget med at skulle sætte penge ind på en eller anden konto de næste 12 måneder. Det er ganske simpelt. Det er en enkelt test, som enhver kan udføre. Det drejer sig udelukkende om, at man på et tidspunkt i løbet af aftenen er afklædt, men endnu ikke sovende. Når man befinder sig i denne situation, griber man, hvis man vil prøve den store turelske kønsalvorstest, med højre hånds tommel og pegefinger et spejl. Der er ikke nogen særlige krav til det spejl. Det kan være et toilettespejl, et barberspejl, måske et hastigt afrevet bilspejl. Det er ikke afgørende. Det afgørende er, at man kan holde det mellem 2 fingre, og dette spejl holder man så i en afstand af 2 meter fra sit mellemgulv, uanset af hvilken natur ens mellemgulv måtte være. Og i 10 minutter, og ikke noget mere snyde. I 10 minutter betragter man ufravendt det spejlbillede, man ser af sit eget underliv. Hvis man derefter stadig er i stand til at tage det menneskelige kønsliv alvorligt, er man hinsides hjælp. Ikke desto mindre var det det, der skete. Man begyndte at tage det menneskelige kønsliv alvorligt, og det var kvindernes skyld. Jeg ved, der er mange kvinder, der hører det, der vil mene, at det er ganske urimeligt sagt, og det må være noget, den mand siger, fordi han har noget at hævne. Men det er ikke tilfældet. Jeg har intet imod kvinder. Jeg betragter kvinder som en naturlig del af tilværelsen. Ganske ligesom busser og taxaer. Og personligt er jeg aldrig blevet snydt af en kvinde. Tvært imod. Mange af mine bedste koner har været kvinder. Men jeg er nødt til at sige det, som det er. Ikke mindst, når jeg får penge for det. Det var kvindernes skyld. Og jeg kan bevise det. Se, det begyndte med, at for en halvsnes år siden, så fandt kvinderne ud af, at de levede i et mandsdomineret, pikchauvinistisk egoræs-samfund, hvor den særlige, feminine, kreative intelligens ligesom var undertrykt i hele samfundet, både undertrykt på arbejdspladsen og i uddannelsessektoren og i privatsfæren, det der tidligere hed derhjemme.
Og derfor var det nødvendigt, at kvinderne snakkede lidt mere sammen indbyrdes om, hvad det ville sige at være kvinde i et mandssamfund. Og derfor blev det nødvendigt, at kvinderne fik nogle særlige kvindehuse, hvor de kunne snakke kvindeligt sammen, uden at blive forstyrret af mænd. Derfor blev det nødvendigt, at de fik nogle kvindebøger, de ligesom kunne snakke sammen på grundlag af. Derfor blev det nødvendigt, at de fik nogle kvindeølejre, hvor de kunne mødes med passende mellemrum og opfriske, hvad de havde snakket om i kvindehuset hele året. Derfor blev det nødvendigt, at de fik nogle kvindefilm optaget på de kvindeølejre, så man kunne se, hvor smukke kvinder var, når de bare var kvinder. Og derfor blev det nødvendigt med kvindeplakater, kvindestickers og kvindestreamers. Og det var sikkert alt sammen rimeligt nok. Men så gik det ligesom med den sorte pest i middelalderen. Næppe var kvinderne begyndt at tage sig selv alvorligt, fordi de havde sådan en mellem benene i stedet for sådan en mellem benene. Før det næste hold kom stemmerne ind på banen. Det var bøsserne. Så fandt bøsserne ud af, at i det mandsdominerede, pigchauvinistiske ego-race-samfund var de endnu mere undertrykte end kvinderne, for de var undertrykt både af mænd og kvinder. Jubi-yay! Og så blev det nødvendigt, at bøsserne snakkede lidt mere sammen om, hvad det ville sige at være bøsse i et mandssamfund. Og derfor blev det nødvendigt med bøssebøger og bøssebefrielsesfronter. Bøssehuse, hvor de kunne sidde og tale sammen i timevis om at være bøsser, og det er både forfra og bagfra. For bevidste bøsser boller bare bedre. Og bøssefilm, plakater, stickers og streamers. Og næppe var bøsserne blevet færdige med at tage sig selv alvorligt, før det næste hold kom steppende ind på banen. Det var de lesbiske. Så fandt de lesbiske ud af, at i det mandsdominerede, pigchauvinistiske ego-race-samfund var de endnu mere undertrykte end kvinderne og bøsserne. Så derfor blev det nødvendigt, at de lesbiske forsamlede sig i særlige lesbiske huse og fik deres lesbiske befrielsesfronter, forlærte læpper og lidre langt listigere. Lesbiske bøger, film, plakater, stickers og streamers. Og så var det til sidst kommet så vidt, at selv det langsommeligste, mest murmeldyrsagtige væsen i den samlede danske kønsbiologiske seksualflora, kort sagt den gode, gamle danske mand, Homo danimarcus vulgaris, 4F-mærket af fodbold, fadøl, fjernsyn og flæskesteg. Selv denne prægtige antikvitet begyndte at tænke over tingene og kom til et resultat, at i det mandsdominerede, pigchauvinistiske ego-race-samfund var der ingen, der i virkeligheden var så undertrykt som netop manden. For manden var ikke bare undertrykt af kvindernes nye solidaritet og nye krav. Manden var også undertrykt af bøssernes ustandslige opfordring. Kom nu, prøv en gang, du ved jo ikke, om du kan lide det, før du har prøvet, vel? Og af de lesbiskes totale hån. Men ikke nok med det. Til lige var manden undertrykt af sine egne forventninger til mandsrollen i mandssamfundet. Derfor blev det nødvendigt, at mændene begyndte at snakke lidt om, hvad det ville sige at være mand i et mandssamfund. Og det var hyggeligt, må jeg sige. Der var både bajer og billard, men det har vi jo på den anden side altid haft. Men så fik vi nogle mandehuse, mandebefrielsesfronter, mandeølejre og mandefilm, for mænd kan også være smukke. Mandeplakater, mandestickers og mandestreamers. Og hvis det bliver ved på den måde, og det gør det, så ved jeg godt, hvad næste nummer bliver. Så er der kun et hold tilbage, der endnu ikke er kommet steppende ind på banen og har taget sig selv alvorligt. Mine damer og herrer, jeg har den fornøjelse at introducere Børnelokkernes Befrielsesfront. Lige nu tror de måske, det er en vittighed, men det vil ikke vare mange måneder, før der toner et venligt, smilende ansigt frem på fjernsynsskærmen, med samme tillidsvækkende fremtoning som en brugtbilsforhandler, der i sin fritid har interesser i Fremskridtspartiet, og smilende siger til dem, at det, der er i vejen, det er jo, at der er så mange mennesker, selv i vores oplyste tider, der har et helt forkert indtryk af børnelokkere. Der er mange, der ligesom ved ordet en børnelokker forestiller sig en syg, lille gammel mand, der står i en mørk kælderåbning i en lille laset sidegade på det indre Nørrebro med knitrende hindbærbolsjeposer i frakkelommerne og lader de små børn komme til sig. Og sådan er moderne børnelokkere slet ikke. Der findes moderne børnelokkere, der har abonnement på Berlingske Weekendavis.
Der findes moderne børnedokker, der har købt deres møbler i IKEA. Jeg har selv engang truffet en moderne børnedokker, der havde læst Anders Bodelsens samlede værker. Moderne børnedokker er mennesker, ganske ligesom de og mig, måske mest mig. Og hvis man tænker rigtigt over det, uden forudfaldede, fordomsfulde, følelsesmæssige synspunkter, så må man vel også se øjnene, at i grunden gør børnedokkerne meget for børnene. Seksuallivet er jo et vanskeligt område i det menneskelige liv, og de fleste forældre prøver at vise deres børn til rette med det. Og det bliver som regel sådan noget mere, at man snakker sammen om det en sen aften ude i køkkenet, tværs over køkkenbordet. Og hvis det er en søn, så er det far, og hvis det er en datter, så er det mor, der fortæller om det. Og så er det sådan noget med, at blomsterne, de har jo blomsterstøv, og så kommer der en bi, men du ved, ude i dyrehaven om foråret, kronhjortene, vil du have en cigaret? Og så ender det som regel ved det. Og det er der jo ikke noget barn, der kan være tjent med. Og her kommer børnelokkeren ind i billedet. Børnelokkeren går direkte til sagen. Børnelokkeren famler og fumler ikke. Børnelokkeren ved, hvad barnet har brug for. Mange børn ville være fuldstændig lost uden deres børnelokker. Når alt kommer til alt, er børnelokkeren den, der kommer børnene ved. Og derfor har vi også tænkt på, her i Børnelokkernes Befrielsesfront, at når vi nu får organiseret det hele lidt bedre, så skal vi have noget tjek på det. Som det er i øjeblikket, er det rent anarki. Der kan være 5 børnelokker i Aalborg, og ikke en i Aarhus. Det er der ikke nogen mening i. Der må være 3 hvert sted. Og en telefonbemanding til de underforsynede områder. Drej en børnelokker 01 11 85 11. Og når den side er kommet, hvor vi har fået så meget orden på det, så kan vi måske også begynde at introducere os sådan nærdemokratisk med små sammenfoldede A4-ark ind af brevsprækkerne. Ligesom de politiske partier, når de skal have solgt deres programmer lige før valget. Eller ligesom det lokale supermarked, når de skal have solgt sit overskudslager af trikinbefængt svinekød. Bare sådan nogle små sammenfoldede A4-ark, hvor der står for eksempel: deres lokale børnelokker træffes hver eftermiddag mellem 14 og 17, lørdag dog 10-12, i parken nede ved anlægget, speciale, hindballerkris og bolsjer. Og hvis de synes, at det er at gå for vidt, og det kunne ikke være meningen med at tage tingene alvorligt og med kvindeoprøret, så vil jeg råde dem til at tænke på, hvad jeg her har demonstreret med uigendriveligt klare marxistisk-leninistisk dialektiske analysemetoder. At det er den slags, der sker, så snart mennesker begynder at tage deres kønsliv alvorligt, og at hele det problem, vi har levet med hele vejen op igennem disse forbandede 1970'ere, som vi nu Gud være lovet at vi have overstået. Hele det værste problem har fulgt af, at mennesker har taget sig selv mere alvorligt, end de har gjort nogensinde før. Jeg er overbevist om, at hvis de gamle grækere kunne se en moderne rundbordsdiskussion i dansk tv, så ville de spilde deres nektar ned over maven og rulle ned af Akropolis af grin. Hvis de gamle egyptere fik en lejlighed til at iagttage vores folketing, ville de på samme måde trimle ned fra pyramiderne og frivilligt lande i halsen på en krokodille i Nilen. Aldrig har mennesket taget sig selv så alvorligt som i 70'erne. Aldrig har mennesket selv ment, det i den grad var universets centrum, og at det var menneskets gøremål alt drejede sig om. Og aldrig har resultaterne været så slemme. Det eneste mennesket har fået ud af at tage sig selv alvorligt er at udslette en lang række dyreracer. Fjerne en stor del af planetens planter og anden fauna. Udtømme samtlige metalressourcerne og fylde planeten jorden med kanoner, raketter, maskingeværer og alle mulige dødbringende ting. Andre væsener end mennesket har samme ret til at leve på denne planet, og kun mennesket vil forhindre dem i det. Jeg vil gerne slutte med meditationsmantraet, som jeg håber, et hvert menneske vil tænke over. Bevar planeten, jorden, skyd mennesket.